Hvorfor er Birgitte så glad? Hun har lige bestilt dele til sin traktor, som hun har registreret i Mine Maskiner på olsonparts.com. Fordi mange traktormodeller har flere varianter, gør dette nu hendes fremtidige køb lettere. Alle de produkter, hun har købt, vises nu i maskinens ordrehistorik, og det gør det endnu lettere at foretage genbestilling for regelmæssig vedligeholdelse. På følgesedlen kan man tydeligt se, hvilken maskine delene hører til. Dette er især vigtigt, når hun bestiller dele til flere maskiner på samme tid. Hun har også en anden traktor, så hun tilføjer den også. Først tager hun et billede af typeskiltet, derefter uploader hun billedet. Hun tilføjer så alle de nødvendige oplysninger. Nu er den uploadet til Mine Maskiner, og hun kan let se alle de dele, der passer til hendes maskine. Ikke noget at sige til, at Birgitte er så glad. Find ud af mere om Mine Maskiner på olsonparts.com.